Goddag, mit navn er Søren Kierkegaard. Nu skal I høre en sand historie om en dreng, jeg kender. Han hedder Gunnar. Gunnar, han var en rigtig dreng. En rigtig spidsborger. Han gjorde, hvad samfundet sagde, han skulle. Men der manglede en enkelt ting. Han ville være en rebel. Jeg er en meget artig dreng. Jeg gør alt, hvad regeringen og mine forældre siger, jeg skal. Men jeg mangler noget. Jeg mangler spice. Og derefter blev Gunnar til en rigtig æstetiker. Og til jer i det 21. århundrede betyder det at være en rigtig flot heimer. Han brugte penge på dyre ting. Champagne, tøj, alt. Havde masser af damer omkring sig. Og kaldte sin lærer for dumme ting. Og mobbede alle nørderne. Og gav dem bukserne. En rigtig flot heimer. Jeg er dope, og jeg får alle de piger, jeg vil have. Damer. Gunnar var nogen rigtig æstetiker, men hans bedste ven Anker ville, at han skulle være en etiker, ligesom ham selv. Det var for meget. Han var ved at være træt af hans mandfolke og hans damer, så nu tog han snak med ham. Hey, homie. Hey, Du skal stoppe med at være så egoistisk. Start med at være etisk. Ja. Det er den nye vej. Ja, du har nok ret. Kom. Gunnar, han havde nu næsten alt, hvad han skulle bruge i sin tilværelse. Han havde dæmmerne i dag i kælderen. Villa, borg og Vorse. Men han manglede stadig noget. Du har glemt din madpakke, skat. Tak skal jeg. Ses efter arbejde. Ja, så har jeg. Jeg har firmabil. Jeg har en sød kone. Jeg har børn. Men der mangler ligesom noget i tilværelsen. Gud! Jeg hedder Gunnar, og Gunnar, ja det er mit navn. Jeg er vokset op i hjertet af København. Nogen ville kalde mig for spidsborger. Uden vilje og mening, men dog uden sover. En triviel hverdag med mønstre og vaner. Mine forældre, de har altid ret mere end de aner. Jeg vågner op om morgenen til at rulle krav på og konde i sko, så jeg bedre kan gå. Jeg sætter mig ned og spiser morgenmad, havregrød uden sukker. Det gør mor og far glad. Afsted til skole, hvor vi lærer politik, anden grads funktion og andet volapyk. For regeringen siger, det er det, jeg skal vide, så jeg læser mine lektier, vender endnu en side. Jeg er ligeglad, hvordan mit liv det er gået, så længe jeg ikke har skulle tage stilling til noget, jeg vinder. Fordi jeg er intet våger, jeg er den typiske almene fucking spidsborger. Hey jo, fuck den ding, så jeg bare en gang for at rulle krav og hele den gamle sang. Jeg har indset det, jeg er endelig vågen. Ikke mere politik og Beethoven. Brillerne på hylden og damerne i bilen op med hårdt. For jeg kører stil, fuck alle kvalmende normer og regler og reformer. Der er intet normer. Jeg fyrer en joint og tager et sug. Øsselhed og overforbrug og charme er mit mellemnavn. Uden pis, bare for Christa, Julie, Lærke og Lis, Flottenheimer, charlatan og charmeur. Med mig omkring er der ingen trusser tør. Ja for fanden, hvad siger I så? Jeg er en rigtig vaskeægte æstetiker. Ud med joke, nigger og swag. Nu er du kone og børn, jeg hænger selv med hat. Stor by, familie, du vil tro at lever lykken. Hun og kat kan selv samtale i køkken. Kone laver mad, køber ind og vasker gulv. Ligesom om der stadig mangler noget. Går i jakkesæt, kører firmabil. Han er ansvarlig, selvbevidst, fuld af stil. Direktør med en check til at prale af. Også kone er også en lækker lille sag. Ungerne, de får udelukket 12 i skolen. De har gode manerer,
sidder lige på stolen. Men hvad er det, han endnu ikke har opnået? Ser mod himlen, som kirkegården gang er fået. For han har brug for andet end jordens vittighed. Med hans spiritualitet og engle, der kigger ned. For hans mål, de skifter, det er en anden tid. Hvem er Jan? Politikers sølle individ. Med kæder om halsen er jeg nede med bud. Ikke mere regn og sne og slud. Kone og børn, ja, det er også helt fint. Men uden Gud var jeg helt til grin. I kirker er søndag, hvor jeg beder min bøn. For firma bil og den flotte løn. Jeg har fået mine værdier i hverdagen, da Jesus er Gud. Ja, det er lige sag, når jeg en dag skal dø. Det er kommet til paradis. Jeg er blevet en voksen mand, jeg er klog og vis. Livets 4 stater, vi er ført til ende. Det var fedt at lære dem at kende for ens tro. Kan hele alle sår, du har så evigt ret, Søren Kierkegaard.